Velkommen til den allersidste fodboldvideo i denne sæson. Det er FC Midtjylland, der møder AGF på hjemmebane. Midtjylland tabte i midtugen til FC København, og Brøndby vandt, og det betyder, at Brøndby kan med en sejr i dag vinde DM-guldet, hvilket vi håber, der ikke kommer til at ske. Uafgjort for Midtjylland er nok, hvis Brøndby taber. Midtjylland skal vinde, hvis Brøndby formår bare at få et enkelt point. Så alt muligt grund til at se spænding af. Jeg skal nok opdatere på resultater, når der kommer noget. De spiller nemlig alle sammen samtidig, så det bliver nervøst det her. Vi tror selvfølgelig på det til det allersidste, men må nok ærligt også indrømme, at troen er måske ikke så stor igen, men intet er sket. Vi smutter ind til kampen, og så håber vi, at det flasker sig først hjemme. Yeah.
Midtjylland for her. Hej der. Midtjylland med sig lige nu, hvor den er stadig 0-0. Oha. Midtjylland, min kærlighed, stolte varme. Ja, halvvejs igennem første halvleg, 1-0 til FC Midtjylland, som lige nu i dette sekund er danske mestre. Oha, der er lang tid nu tilbage af alle kampene i ligaen, inklusiv klart den i Brøndby. Ud for feltet, mand! Det er stadigvæk mestre lige nu. 1-0 til FC Midtjylland med 7,5 minutter tilbage i første halvleg. Stadig 0-0 på Vestegnen, og stadigvæk er Midtjylland mester, som det ser ud lige nu. Der er lang tid tilbage. Trækket bliver for langt for Søj Kavart. Stor chance for at gøre til 2-0. Og endegyldigt ligge presse over på Brøndby. Definitivt. Ja, 5 minutter tilbage. Sådan, mand! Sådan, mand! Sådan, mand! Sådan, mand! Sådan, mand! Sådan, mand! Midtjylland foran 2-0, men Brøndby også foran. Vi holder kvarters pause, eller ikke noget i gang. Anden halvleg starter 2-0 til FC Midtjylland og AGF. Lige nu er Brøndby stadig ved, men det ser lidt skævt. Skade til Paulinho, så den nu den anden halvleg. Og det nu er der skade til Paulinho, så må vi lige se, hvordan det er. Jørgen Smark Brøndby har bragt sig foran med 2-0, og det ligner et mesterskab til holdet fra Vestegn, desværre. Men Midtjylland har gjort sit arbejde, det er altid noget. Ja, halvvejs igennem anden halvleg 2-0 til FC Midtjylland, som lige nu stadigvæk er på anden pladsen i ligaen. Brøndby ser ud til at tage mesterskabet her med cirka alle de anden har lagt ud.
FC Midtjylland bringer sig foran til stillingen 4-0. Nu scorer for anden gang i aften med nummer 36, Anders. Ej, det er en god måde at slutte af på. Paulinho! Men alle overrækkelse sølvmedaljer til FC Midtjylland. Kom, fint nok, men... Jeg har sluttet vloggen af, når jeg kommer ud fra stadion. Fint nok. Og vejret slutter symptomatisk nok af med det FC Midtjylland, at de ikke vinder guld, men de var selv ude om det, så ja. Yeah. Det var alt for den her sæson. FC Midtjylland, de napper sølvmedaljerne, skulle til at sige, taber guldet, hvad man nu vil sige. Ja, skuffelsen er kulde enorm, men vi kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Men ja, vi kan ikke gøre så meget ved det, desværre. Men vi må op og hæsten næste år igen. Altså, tillykke til Brøndby med danske mesterskab, det må vi så også trods alt lykønske dem for. Men ja, det var alt for den her sæson. Tillykke til Brøndby. Midtjylland for sølv, FC København for bronzemedaljerne, og dermed takker jeg af for i år. Tusind tak, fordi I så med på alle de her videoer, og ja, så håber jeg, I får en god sommer, og nyder den, der kommer selvfølgelig aldrig mulige andre videoer op, men ikke flere fodboldvideoer for i år. Men vi siger tak, fordi I så med, og like og subscribe, og ses igen, når der kommer ind en video ud.